Goddag. Velkommen. Mit navn er Kurt Markussen. Jeg sidder uden for mit sommerhus og vil gerne dele lidt harmonika-erfaringer med jer. Og det her er det første gang, og det er i dag en Galanti fra omkring 1960, som jeg synes er et meget interessant instrument, og det vil jeg gerne dele med jer. Jeg spiller lidt og prøver at vise instrumentets forskellige farver musikalsk set. God fornøjelse. Vi hørte først den 16. Og så havde vi en tremolo. Vi har her en 2/8, som ligger med en forholdsvis moderat, men jeg synes velklingende tremolo. Og i bassen havde jeg valgt en dybere. Jeg kan også sætte fuld kor på. Den giver lidt mere spektakel. Og så den piccolo, som i sjældne tilfælde kan bruges. Der er få harmonika, hvor den kan bruges på. På det her instrument kan det godt. God fornøjelse. Spiller en dansk sang.